Vi sidder i stuen, i aften er der fest. Vi får en stille blålys, der daler ned i skjul. Og når den så er drukket, så skal vi have en til. Det hjælper på humøret og skaber stemning god. Og ude i gården, der står en kasse til. Og så endnu en kasse, og det er nisseøl. Det er til husets damer, der ikke tåler sprut. Men mændene ser frem til en blålys og en snaps. Men næst efter blålys, der kan vi bedst lide vin. Den køber vi i kasser, ja næsten ligesom øl. Til kaffen får vi cognac, for det er også godt. Så skyller vi med blålys, for det er nemlig bedst. Om morgenen til cornflakes, der vil vi helst have mælk. Men længere op ad dagen, der vil vi helst have øl. Og endnu længere oppe, der vil vi helst have vin. I sene nattetimer, der vil vi have en øl. Til sidst er der en, der har drukket sidste øl. Så går vi ned i kiosken og køber